Jeg ved ikke hvorfor, men det her det er det mest efterspurgte klip på kanalen. Det er fra Dybvad Sofa, det er Heino Hansen og den defekte mikrofon. Så nu her i Dybvad Sofa, så inviterer jeg komikeren, ikke, som jeg synes er vildt dygtig til at lave sådan en lille hurtig stand-up spot. Og ham her... jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget, men jeg glæder mig. Jeg ser ham alt for sjældent optræde, men når jeg lige sådan gør det, så bliver jeg mindet om, hvor fucking sjov han er, for jeg griner. Og han er virkelig sjov, Heino, the man. Så højt ud af min mund. Og I kommer til at råbe grine ud af jeres mund nu, for her kommer Heino Hansen! Træls at få sådan en introduktion der, så ikke kunne levere efter, altså selveste Dybvad, han har fortalt, at man kommer til at råbe og skrige af grin ud af sin mund, og så bare komme ind og være en skuffelse. Damn, the shades! Tjek de der briller, han er på. Ej, ja. Nå, hej. Han ligner en vært fra et eller andet 80'er datingprogram. Ja, sådan ser jeg ud. Åh, det er sjovt, fordi at... Prøv at høre mig, det første, jeg har kommenteret på nu, det er, hvordan det ser ud, og hans briller. Det er det første, man tænker. Nå, jeg vil gerne fortælle jer om en fuldstændig vanvittig dag, fordi der er ikke nogen af mine venner, okay, der gider høre på det. Så... jeg havde en mikroovn. Ja. Og den fungerede fuldstændig, som den skulle. Så det. Og det fik jeg aldrig talt pris på, imens den stadigvæk virkede. Hvad fanden er det her for noget? Så en dag, ikke også, så virker den ikke mere, og ja, det er løgn, den virker for meget. Og så kørte den bare videre uden at ringe. Altså i stedet for at stoppe, eller hvad? Så hvis man havde sat noget i mikroovnen og glemt det, så kunne man stå dagen efter ude i sit bad og tænke, satte jeg ikke en bøf bærnæs ind i går? Det var glemt at spise aftensmad, eller hvad? Og så får ordet færdigretter altså en ny betydning. Men, helt færdigretter. Så var det, jeg tænkte, den her mikroovn, der ikke virker, skulle vi ikke lige tage og smide den ud, simpelthen, ud med dig. Det var så lidt dumt, som min kæreste har hørt nogensinde hele hendes liv, fordi hun sagde bagefter i virkeligheden, skal vi ikke hellere sælge den inde på den blå avis? Folk, de køber hvad som helst inde på den blå avis. Hold kæft, så meget lort der er derinde. Jeg har prøvet at sælge et akvarie, hvor nogen de har tilbudt at bytte tilbage med en flad trailer. Altså, what? Så vil du sælge en defekt mikroovn inde på den blå avis? Ja, det vil hun lige prøve at give et skud. Hvor meget har du forestillet dig, sådan en bandit stod i? Jamen, så vil hun prøve at tage 50 kroner for den. Og så er det, hvad jeg skal spørge sig selv. Er en 50'er tiden værd? Prøv at tænke, at du skal bruge 3 timer på at sælge den, ved at svare frem og tilbage med folk, snak, og så... Ja. Så vil du sælge en defekt mikroovn for en 50'er? Ja, det var plan A. Det kunne jeg lige så godt få at vide nu. Så tænker jeg, held og lykke med det projekt. Så sælger hun det selv. Ved I så hvad? Så var der en, der gerne ville købe den. Som skrev inden på den blå avis. Ej, men der findes de sygeste typer på den blå avis. Man fatter det ikke. Nej, er det jer, der har en defekt mikroovn? Så må vi skrive ja, desværre. Vi er de knap så glade ejer en defekt mikroovn. Vil du købe den, eller bare hunde os, eller hvad sker der? Jeg skulle bare høre, om det er jeres mikroovn, der er i stykker. Så vil jeg engang købe den. Så står vi med en mikroovn, der ikke virker, og en køber lige ved hånden. Det er en vanvittig situation. Så går det op for mig. Så skal jeg gøre den ren. Åh, gud. For en 50'er. For en 50'er? Ja, lige præcis. Er det det værd? Nej. Det gider jeg da ikke. Altså, hvis min kæreste har spurgt mig vilkårligt i dag, Heino, gider du gøre vores defekte i mikroovn ren, så giver jeg dig en fiffer. Så tror jeg, dem sparer jeg lige. Nej, det tror jeg faktisk ikke lige, jeg gider. Den kan du faktisk godt beholde, den 50'er der. Men nu havde vi jo solgt den. Du kan ikke sælge en klam mikroovn. Og plus, de kan være så ulækkert, som en mikroovn, ikke også? Bare sådan 10 års fedtlag, der bare ligger derinde. Så skulle vi have skrevet defekt og klar mikroovn, men det fik vi heller ikke lige gjort i farten. Defekt og klar mikroovn. Jeg fik gjort den ren, og så skulle den afleveres til køber. Så sker der det, at køber han er ikke lige fra København, så han skriver igen inde på den blå avis. Kan du levere? Er der mulighed for, at vi kan mødes på hovedbanegården og overlevere den? Okay. Så skriver min kæreste til ham, det kan jeg desværre ikke, men min kæreste Heino kan da godt stille sig op på hovedbanken. Åh, Gud. Så smider hun ham under bussen. Så bliver han taget til gidsel. Det er altid kæresten, der skal gøre det. Så har du tænkt dig, at jeg skulle stå op på hovedbanken med en mikroovn, mand? Ja, det har han faktisk tænkt sig. Ja, det havde lige aftalt. For en 50'er. Det var da en fin håndslag, I fik lavet der, så. Hvad tid havde I forestillet, at det skulle stå? Jamen, det er lige aftalt kl. 16. Nå, det lige... Og hvad er der jo ikke noget at sige til det? Altså, ens kæreste er jo direktøren. Nå, men det er lige midt i myldretiden. Det vil jeg gerne. Så jeg tog... Jeg håber ikke, du kører bil, for så er de der 50 kroner brændstof, der er nærmest brugt derhen.
Så jeg tog mikroen under begge arme på vej mod den mest mærkelige blind date, jeg nogensinde kommer på i hele mit liv. Jamen, det føltes sådan. Han skrev på et tidspunkt, hvordan kan jeg kende dig? Ja, det er mig med mikroen, mand. Skal det ikke tage chancen i dag? Så... Det er mig, der står med den der kæmpe firkantede defekte kasse. Og nej, jeg snakker om min kæreste. Så sidder jeg i bussen med mikroen, som man jo gør. Hvis man er endelig lige præcis den situation. Gud. Og hvad med den bustur der? Den har nærmest at koste en 50'er, ikke? Og så får jeg klarsyn, og det kommer ikke til at ske det her. Det gør jeg simpelthen ikke ved mig selv. Altså, det er en god historie der, og jeg tror faktisk, den er sand. Altså, den er så mærkelig, den må være sand. Jeg kører den selv. Altså, man kan ikke finde på det her. Jeg kører den kraftedende selv. 50 kroner, det er en fin pris for den der. Så nu vil han køre hjem igen og give sin kæreste 50, eller hvad? For at den slip... er også helt ren. Jeg kører den selv. Men så fik jeg et klarlys mere, og det er 2 klarlys på 12 sekunder, det er relativt mange. Og det er, hej nu, det gør man ikke mod en mand, der lige har købt mikroen, der ikke virker, så du er nødt til at fuldføre. Men det er jo mig, der er sælger, så det er mig, der bestemmer, så jeg aftaler med mig selv, du gør det. Men så må du også godt lave en prank med ham. What? Og min taktik blev, at når han kom over imod mig, så ville jeg lade som om, at det ikke var mig, der havde en mikroen til sig. What? Som om det nogensinde vil... Så skulle der stå 2 mænd med en mikroen på stationen samtidig. Jamen, det var jeg også selv tilfreds. Jeg er nødt til at glæde mig undervejs. Så forestiller jeg mig, at han vil komme over og sige goddag, goddag. Så vil jeg sige goddag, goddag. Hvem er du? Så kunne det være, at han ville følge op med et okay naturligt spørgsmål, som det er så dig, der har en mikrofon til salg. Og så vil jeg slå til. Og sige, nej. Jeg forestiller mig, at du må være helt usandsynlig uheldig lige i dag. Den her mikroovn virker og er ikke til salg. Gik der det, da klokken blev 16, at han kom ikke? Han no-showede? Han kom ikke. Jeg skal fortælle jer, hvordan jeg ved det. Jeg var der. What? Han var der ikke. Han kunne så skrev jeg til min kæreste, han kom ikke. Han kunne godt lige have skrevet. Så skrev hun, skal jeg prøve at skrive til ham? Så skrev jeg, det må du faktisk godt. Ja. Hvis det ikke er for meget ulejlighed, selvfølgelig. Efter hun har sendt ham ned på hovedbanegården, går han med en defekt mikroovn og går. Prøv at skrive til ham, om han kommer. Så fik jeg svaret et par minutter efter. Når han skriver, han er på vej. Så tænker jeg, det, okay, det er den bedste nyhed, jeg har fået siden jeg stiller mig ind, så det kan jeg godt lide mig. Men så skriver jeg, så tænker jeg lige 2 skridt frem. Tænker, nu spørger vi lige, hvordan han ser ud, så ved jeg, hvad jeg skal kigge efter. Så får jeg svaret, han skriver, han er dværg. What? Nu bliver det mærkeligt. Det kan I synes om lige præcis, hvad jeg vil. Nu skal I bare huske, at det er mig, der står på hovedbanegården med en mikroen og venter på en dværg. Og hvis det er en normal lørdag for jer, så fred vær med det. Men den stakker altså ud for mig. Så kunne jeg godt se på et tidspunkt, nu kommer han. Jeg var sikker på, at det var ham. Nej, han var sikker på, at det var mig. Altså sjældent har køber og sælger været så sikker på, hvem der var hvem. Så kommer han gående over imod mig. Så... Jeg glæder mig virkelig til at se, hvor det ender, det her. De går, og så peger han op på... Er hvad for noget? Jeg gik glip af noget. Så kommer han gående over imod mig, som de går, og så peger han... Som de går? ...op på... Ja, det kan jeg ikke gøre for. Og så peger han op på mikroen. Det vil lige sige, han har en hotdog i hånden. Og det er ikke sindssygt. Og den ser stor ud i hans hånd. Det er sygt meget vigtigt for historien. Det har han. Det han har en hotdog. Det er fakta. Det var det, han havde. Han havde en hotdog i hånden. Det ved jeg ikke. Det er måske bare lidt arrogant, når man lige kommer et kvarter for sent. Vi har haft tid til det. Okay, jeg tænkte, hvad vil du med det her? Du må sige, det er en årsag. Så har du også lige været hen og købt en hotdog, efter han er kommet for sent. Okay. Så hvis du lige stopper med at proppe pølse i kæften, så er du måske ikke kommet til tiden. Nå, så peger han op på mikroen, og så siger han, den ser da fin ud. Den ser da fin ud, sagde han. Så det kan jeg godt forstå, du synes. Det må svare til en rigtig ovn for dig. Nej, det sagde jeg ikke. Men det fik jeg lige sagt. Og så... Nej, det sagde jeg. Nå, så der sker det, at jeg skal have min penge, og han skal have sin mikroen. Så sker der kraftedeme med det, at han ikke taget nok penge med. Amen gud, en 50'er. 30 kroner i lommen. Han er en af de der typer, der møder op med for lidt penge. Det har jeg virkelig prøvet mange gange også. Dengang jeg var meget på den blå vis, så er det sådan noget. Så er man solgt den til 500, så kommer de. Ja, jeg har 400. Nå, men den koster jo 500. Ja, men jeg har 400 med, altså. Så må du take it or leave it. What? Jeg har stort tænkt, var det svært? Og vurdere, hvor mange guldmønter du skulle have med, eller hvad? Nu står...
Nu står jeg og skal vurdere, om jeg vil sælge en defekt mikroovn for 30 kroner. Eller tage den med hjem igen og starte eventyret forfra. Og der er jeg ikke stolt af slutningen, men der tog jeg hans hotdog. Tak fordi jeg måtte optræde for jer. Som en slags pand, eller hvad? Ja, men så alligevel, en hotdog på hovedbanegården kan nemt koste en 20, altså så er vi sgu da i mål. Hold kæft, en vild historie. Det er, altså, det er fedt folk, der kan det her. Altså bare fortælle en historie. Det er faktisk en ret lang historie, hvor der bare er jokes hele vejen. Men mange af dem ville ikke være jokes, hvis ikke det var Heino, der fortalte dem. Men han er bare så sjov at se på, og han er bare sådan en sjov måde at udtrykke sig på. Altså mange af de ting, jeg siger, ville ikke være jokes, hvis en anden person skulle sige det. Han er bare sjov af natur. Men det er sådan set bare en historie, og så er der bare jokes hele vejen. Jeg synes, det mest sådan presserende spørgsmål, det må så være, hvor meget af det, der er sandt. Det tænker jeg altid på, om det rent faktisk er noget, han oplevede. Og jeg tror, at i de fleste tilfælde, så tager det udgangspunkt i noget sandt, hvor man så bare har krydret det med nogle ekstra detaljer for at gøre det sjovere. Det er i hvert fald sådan, jeg gør det. Ja, det var fedt. Tak fordi I anbefalede det. Det var virkelig sjovt.